Shit, man. Hov. Det er, hvad jeg tror, det er. Det er det sgu da. En musketkugle. Hej og velkommen tilbage. I dag skal vi ud med metaldetekt igen. Det er lidt tid siden, men ja, nu havde jeg sgu lige lyst til ret dejligt hverdag. Ja, det er et andet sted end sidst. Det her det er karakteriseret lidt mere ved, at der ligger en sø tæt på, og der er noget åbent og nogle ret gamle træer. Så jeg har tidligere fundet en mønter tilbage til, helt tilbage til fra 1771, og en par musketkugler, og diverse andre ældre ting, knapper selvfølgelig også. Ja, tænker jeg bare, at vi skal se, om der er noget. Vores første fund her, det er ret stærkt. Det er en... Jeg glemte lige at filme det, mens jeg tog op, men det var, fordi signalet var sådan lidt dårligt, men altså... Et messinghylster. Uafskudt. Uafskudt, man kan se, fingerhænden er ikke slået an endnu. Og der er krudt indeni. Det er ret vildt. Så der er ikke noget i bunden af den. Men en ret lille en. Ret lang og hedder nu altså slank i det. Jeg ved ikke lige, om I kan høre det, men det er det definitionen på et godt signal. Det er lige hernede. Til at ret rent 83-84. Jeg skal prøve at se, om jeg kan grave på den der. Det var det cirka. Det lyder. I hende sted. Ah. Halvpatronspund. Det er sådan Frederiks værk, nogle af. Så har vi allerede det næste gode signal. Det skal gerne være ret stort. Interessant. Så skal vi ikke finde med pilfangeren. Her på den. Her omkring. Ja, så skal vi. Det er lige på lære også, hvis der er for mange planter ihjel her. Det er sådan. Det skulle gerne noget at være op, faktisk. Et lille stykke bly, umiddelbart. Det kunne måske være en, hvad hedder det nu? En, klinkplump. Klinkplump. Tror det hedder, ja. Især fra middelalderen, hvor man sådan brugte bly til at lige mellem klinker eller huller i fliser og sådan nogle ting. Så er. Det kunne godt ligne det lidt, måske. Måske. Jeg skal lige prøve at se, hvad jeg faldt over her. Knogle en eller art. Ikke noget for et kranje, eller hvad det er. Det er nok ikke, nej. Men ret sejt. Jeg vil bare lige vise, at jeg lige fandt en til. Hold på den. Men den er en lidt højere 20. Og endnu en.
Så forestiller man, at det kunne være en ret god idé at søge nogle gamle træer, fordi de går langt tilbage, der ser man, at de satte sig op af dem. Men også under nogle her trærødder her. Det er flere forskellige ting, men ikke rigtig nogen gode signaler. Han har engang fundet et par mønter, to mønter eller sådan en. Ah, det er en patron. Krav Jørgensen, uanskudt. Hvor er det lige her? Prøv at kigge. Vi lukker til den først. Det er helt vildt. Ho! Det er hvad jeg tror det er. Det er det sgu da. En musketkugle. Det kunne også være en... kunne det faktisk godt ikke være, faktisk. Måske ældre end det. Hagebyttekuglen eventuelt. Jeg har sådan en top her på toppen. Det skal jeg lige undersøge. Nu er lige min... Jeg lægger faktisk nogle fund fra sidste tur, jeg var på. Lidt tid siden, og det var bare sådan, ja, havlammunition. Jeg ønskede lidt jagtammunition. Det var ikke super interessant. Ret smukt lige her. En klub nu. Lave ned mod søen. Jeg vil lige bruge lidt tid på at få det hul her. Få sådan en gåsehavl herude. De er nogle gange lidt svære at få frem. Lige en til havlbund. Desværre den er rigtig svær, men den er lidt mere stykker end de andre. Jeg fandt lige en endnu en havlbund. Den er noget højere, den her. Det er fordi, nu gør med mængden af krudt der i den. Det er sådan en sladning. Det er selvfølgelig også noget, man kan finde det her. Jeg tror, jeg vender om herfra. Jeg kan finde flere doser og sådan noget lignende.